Ole Pugård, du er relativt ny formand for boligselskabet af 1921. Hvordan fandt du det her unikke sted? Ej, det var egentlig så sjovt. Vi har jo længe spekuleret på, at vi skulle flytte til Horsens. Jeg har boet i Silkeborg i mange år, og så skulle vi finde et sted. Og i og med, at Industrimuseet, hvor jeg har arbejdet, det er Norden, der har tegnet det, så synes vi, det kunne være rigtig godt at få en, at bo et sted, hvor Norden havde været. Og så har vi jo set det herude, og det er bare helt, helt specielt. Og så som det engang imellem er herude, så var der en, der havde sagt til min Jesus mand, at nu var der noget herude, som var til salg, og så kørte han forbi, og der var et papskilt i vinduet. Og så købte vi det så om i løbet af 0,x, fordi her ville vi bare gerne bo. Stedet er jo ellers kendt for, at det er de samme familier, der bor her generation efter generation. Er du faldet godt til herude? Ja. Det er så enkelt. Folk er bare utrolig gode til at tage imod og til at snakke, og sådan, så det går rigtig godt. Så det er rigtig let at have med at gøre, og folk er flinke, og det er jo, i og med de kender det, der er så mange, der har boet herude længe, så har de også gode råd til, hvad man skal gøre, hvordan man skal falde til og sådan noget. Så det er bare altid os. Man kan jo føre det tilbage til 100 år. Det er jo jeres 100 års jubilæumsdag i dag. Ja. Det har jo næsten ikke forandret sig, vel? Nej. I de 100 år? Nej, det har det ikke. Ja, og dog, man kan jo sige, at på et tidspunkt, så fik det jo sådan nogle store vinduer i, ligesom alle skulle have, med termoruder og hele ruder, så man ikke skulle gå og puste i alle de her små ruder, der var. Sådan. Og det fik også nye døre i, og det var egentlig sådan en lille smule kedeligt og brunt. Og så heldigvis, kan man sige, så var der nogle gode folk i bestyrelsen på det tidspunkt, tænkte, at vi må gøre noget for at bevare det her, for det eksisterer ikke ret mange steder i den form, det er. Og så søgte man nogle penge, og man fik blandt andet fra Horsens Kommunes Bygningsbevaringsfond til at kunne gøre det. Og det var jo lykke, fordi så er det også muligt at skaffe nogle andre steder og få goodwill andre steder. Og så fik man lagt nye vinduer og døre ud til forsiden. Og så kom der nye tage på, og så til bagsiderne. Der har vi så vedtaget, at der må folk nu gå ud og ordne det, sådan at det er samme vindustyper og samme, i det hele taget samme stil, vi har der. Så efterhånden så hænger det hele sammen. Det er jo fordi, vi over huslejen og sådan det nogle gange er, så har vi jo, så betaler vi jo til vedligeholdelsen her. Så vi har murer og tømrere, som kører i en rullende plan, malerne kører i en rullende plan, sådan så vi hele tiden sørger for, at alt er optimeret, som det skal være. Stedet er jo også kendt for sine roser. Ja, og det er sådan, og vores her, det er så lyserødt her ved os og vores naboer, så det er rigtig sjovt, men det er jo en del af det. Vi har jo faktisk en plan for, hvordan forhaverne skal se ud, sådan at det er en sierhave, og i det hele taget, så er der facadebeskrivelser, og sådan, så det hele hænger sammen herude. Så det har vi gjort meget ud af. Der er rigtig mange, der har boet i hovedet. Der er stadigvæk nogle familier, hvor det stadigvæk er den samme familie, der bor i hovedet. Men der har jo også været en del, der har flyttet ind og ud igennem tiden. Og det kunne jo godt være, at der var nogen, der lå med nogle rigtig fine fotos der fra 40'erne og 50'erne. Som, det var ikke mange billeder, man tog dengang. Men hvis der nu har været en festlig lejlighed, bryllup eller sølvbryllup eller noget i den stil, har man måske taget nogle billeder herude, ude fra haverne. Og hvis vi bare måtte låne dem og scanne dem, så ville vi forfærdelig gerne det. Så velkommen til alle. Borgmester Peter Sørensen, beboere, nuværende beboere og tidlige beboere. Den 5. juli 1921 blev Horsens Boligselskab stiftet på en mødedag på restaurant Heimdal. 100 år er gået, og den gamle dame er lige så smuk, som hun var dengang. Jeg tror, jeg taler på alles vegne, når jeg siger, at vi betragter det som et privilegium at bo her. Mange hjem, men dog en familie, lyder vores valgsprog. Det lyder sådan lidt højstemt, ikke? Men der er noget om det. Det er, som om der er en samhørighed, som jeg ikke kender andre steder fra, blandt beboerne her på Lille Amalienborg. Det var arkitekt Viggo Norn, der stod for boligselskabets udformning som haveby. Han var på det tidspunkt byens førende arkitekt, og havde fingeren på pulsen, hvad angik arkitekturstrømningerne. Han var som andre optaget ideen om bedre byggeskik, en strømning inden for arkitekturen, som ville fremme dansk byggekultur. Typisk var der tale om et symmetrisk opbygget hus i halvanden etage, i røde sten med rødt tegltag, halvvalmede gavle og kælder og småsprossede vinduer. Så vi kan roligt sige, at han ramte plet her, da han lavede Lille Amalienborg. Lige siden husene blev opført, har de i folkemåden, i skrifter,
og sågar hos kommunen fået betegnelsen Lille Amalienborg. Og der er gentagne gange været drøftet, om ikke vejen skulle ændre navn til Lille Amalienborg. Men man mente dengang fra bestyrelsen, at hofmarskalatet ikke ville give tilladelse hertil. Senere synes man, at det var lidt for royalt, og sidst fik vi afslag fra kommunen på at ændre et velkendt 100-årigt vejnavn boligselskab. Det har vi så slået os til tås med, selvom man ofte er ude for, at man skal opgive sin adresse, selv bliver mødt med forbavselse, når man siger, boligskabet 32. Ja, siger de den anden end af telefonen, men hvad hedder gaden? Det er der andre end mig, der har prøvet gaden. Nå, men hvordan fejrer man så sådan en 100-års fødselsdag? Ja, der har været mange forslag. Man kunne jo opføre en 5 meter høj rytterstatue af Viggo Norden, svingende faretruende med passer lineal, eller man kunne få lavet et fint lille skilt ved indgangen til Jyllandsgade. Vi har så valgt det sidste. Det er det, der står her og skal afsløres om lidt. Og jeg skal så lige sige, at vi har dels selv stået for det, men vi har også fået kolossalt meget hjælp af Janus Nørgaard til den grafiske. Han er grafiker, har vi hjulpet med at udforme skiltets grafik. Det er derfor en glæde, at vi i dag kan bede vores borgmester, Peter Sørensen, om at afsløre skiltet. Jeg kan binde en lille sløjfe på den historie, at det for 100 år siden også var en borgmester Sørensen, nemlig Axel Sørensen, der var med til at stifte boligselskabet. Så der er også på kommunalplan en lille rød tråd der. Og med disse ord vil jeg bede Peter Sørensen om at afsløre skiltet. Mulighed for at få eget hus med lidt grønt omkring sig. Men også socialt fællesskab. Boliger plus en ejendom med tre boliger, som var henholdsvis et brødudsalg, en kolonial og en slagter. Og så var det med det sociale. Dengang tænkte man rent faktisk også på, at det kunne være godt, at man var sammen. Og at vi kom hinanden ved. Og i dag, der laver vi næsten ikke andet boliger, sådan i byen og uden for byen, hvor fællesskab har den aller største dagsorden i samtlige byggerier. Så tænk sig, at man allerede for 100 år siden begyndte at tale om det, og det er rent faktisk noget af det, som har aller størst aktualitet i dag også. Det synes jeg er tankevækkende. Jeg synes også, man kan sige noget om udtryksformerne her. Der blev sagt noget om Viggo Norm. Altså det borger jo for noget, som vi her i den her by kender rigtig, rigtig meget til. Man må også sige, at arkitekturen omkring os er omskiftelig gennem tiden. Men det her, det står her, og det står her for evigt, og det er I med til at bidrage til. Alle jer, der bor her igennem tiden, har man passet på det. Også sammen med et byråd naturligvis, og rigtig, rigtig mange venner omkring området, mens først og fremmest alle jer, der har boet her igennem tiden, har sørget for det. Det skal I have uendelig stor tak for i nutiden, men forhåbentlig også nogle af jer, der besøger stedet i dag, der ikke bor her mere. Tak til jer også, fordi I er værende om stedet. Det er en unik plet, som der skal holdes enorm respekt for, men det kræver jo, at jer, der bor her, I vil leve den op til at være med til det. Og jeg ved godt, der er en bevarende lokalplan på vej, men det er rent faktisk jer, der bor til daglig, der sørger for, at vi alle sammen har en kulturhistorie her, og et fantastisk sted, hvor man stadigvæk kan få en bolig for de fleste horsensianer i den her kommune, hvis man har lyst til en lav husleje, og et hjerte inde midt i byen, og alligevel væk fra byen, i fantastisk arkitektur. Jeg håber, I vil passe på det de næste 100 år. Jeg lover også, at borgmesteren til den tid har et efternavn, der hedder Sørensen. Tak for ordet.